Jeg hedder Joachim, og jeg har en bachelorgrad inden for bygdesign, som jeg har taget på UiR. Og så har jeg videre en master inden for NDøk, også på UiR. Jamen, jeg jobber i Cowi, som er et ingeniørfirma, et rådgivende ingeniørfirma. Vi jobber inden for rigtig mange forskellige grene. Det går inden for byg, går inden for miljø, bærekraft, går inden for transport, men også arealplanlægning. Og jeg jobber meget inden for arealplanlægning og der i forhold til vejbygning, nye motorveje, sidder jeg og jobber med. Jeg jobber med projektledelse, og projektledelse det er jo styring af ressourcer, altså folk, der skal udføre arbejdet. Så er det fremdrift, planlægning, så er det styring af leverancer, hvad det, vi skal levere, og så er det opfølgning af kvalitet, risikostyring, og sørge for, at man har en god målstyring i projektet. Vi som rådgiver arbejder for en kunde, og kunden har et problem, som han ønsker at løse. Så kommer han til os og spørger, kan I hjælpe os? Og så skal vi hjælpe med at definere, hvad er problemet, og hvad er vejen til løsningen. Så den proces derimellem er det, vi jobber med. Ja, det bedste med jobben, det er at jobbe tværfagligt. Og det er at få frem det, som folk er gode til. Alle har hver deres talenter, og så handler det om at få dem her, de enkelte personer til at yde sammen. Sådan at projektet det på en måde lykkes. Og det der puslespil, at få folk til at jobbe, folk til at motivere folk, sørge for, at de har lyst, det synes jeg er interessant, når man opnår det. Jeg oplever, at jeg bruger uddanningen min som en basis for, hvordan man tilegner sig kundskab. Især i bacheloruddanningen, så er det meget generelt og en bred uddanning, hvor du har mange forskellige fag. Du lærer lidt om myre, og den generelle tilgang til at tilegne sig kundskab, den er altid relevant. Så den har jeg haft med mig, og så har jeg viderebygget videre på den på masteruddanningen. Så jeg bruger rigtig meget tilegne mig kundskab. Hvordan man gør det, hvor man er kritisk tænkende, at man ikke skal tage alt for god fisk, og hvordan man indgår i samarbejde med andre mennesker er også vigtigt. I praksis er det det, man gør hver eneste dag. Jeg ser byguddanningen som relevant, fordi at vi ændrer den måde, vi lever på. Der er en øget urbanisering. Vi bliver flere og flere mennesker i hele verden. Den måde, vi lever på, indretter os på, transporterer os. Et øget hensyn på bærekraft. Jeg har hørt faktisk et udsagn, som sagde, at 40% af verdens udslip, det skyldes, at det kommer fra byg. Så det er et kæmpestort potentiale for, hvordan vi indretter os, hvor vi bor. Så derfor byg handler om at kunne designe nye løsninger til, hvordan vi skal leve i fremtiden. Derfor er det altid relevant. Når man bygger kompetence, bygger sin egen kompetence op, så er den værdi, man investerer i sig selv, som kan komme ud og hjælpe samfundet til morgendagens løsninger, som jeg sagde.